uregelmæssigt, men det svinger. Okay, lad os tjekke reflekserne. Okay. Au! Prøv det andet knæ også. Okay. Forsinket refleks på højre knæ. Gå lige venstre. Okay, lad os se på ørerne. Freja, er det dig? Hvad så, doktor? Nå, hævelsen på hånden er bare en reaktion på bidet. Du får et skud, og så er du frisk igen. Men altså, jeg ved ikke, hvor lang tid der går, før din farve bliver normal igen. Hvad er et skud? Det er ikke noget. Et lille stik. Du kan næsten ikke mærke det.